Hallo euch alle zusammen und willkommen zu einem Video. Vi står her ved rank up skiltet. Hvad må det betyde? Hvis jeg trykker F1 ping, hvad vil det, hvad sker der så? Jeg har mistet alle mine penge, hvis vi lige rank. Ja, ej. Jeg tror det var det omvendte, men nå. Ja. Jeg vil sige, der kommer ikke den subscribe på den der video, fordi ja, vi har skaffet pengene, og vi gad simpelthen ikke så at vente på min næste video kommer op for der kom dansk kommentar til dansk subscriber. Det kunne også godt være, skriv lige ned i kommentar, hvis I hellere vil dansk subscriber, for det vil man kunne finde på en hurtig anden måde i hvert fald. Så kan det være, det kom der. Jeg tror lige, du rank op. Men hvis I vil have muligheden for og vi er dansk subscriber i næste video i hvert fald, som der ikke lige kommer den her video, eller bare være dansk subscriber, så skal I bare smide super fede kommentarer ned, og så kan det være, at det er din, jeg vælger i næste video. Men ja, I må først godt huske at subscribe til kanalen, og så trykke på klokken, og så like videoen. Det vil jeg blive super stor pris på. Og så kan I også lige gå ned og subscribe til den pinke ulv. Ja, I kan da gøre præcis det samme med mig. I kan da lige trykke på subscribe-knappen, den røde knap, lige dernede. Og så klokken, og så hoppe det lige ind til. Og så, yes, jeg har faktisk skiftet skin. Ja, ja, hvis I ikke har penge synsvinkel, så kan I se, at jeg har fundet en skin, da jeg fandt ud af min mail til min account. Men hvis vi trykker på Rainer, kan vi komme skillet? 3 2 1 Du skal gøre lige klar til at trykke bekræft. Nå, og skal man, vil du gerne? Okay, 3 2 2 1 Nu! GG, vi gør prestige. Kigge på mig. Vi er lige første i Prestige 1, som er legit. Ja, det er vi. Hvad fanden? Hvad sker der? Det er sindssygt. Det her, det er en helt ny. Altså, min kanal har aldrig, som aldrig set det her rank før. Så det er ikke min kanal. Nej, så jeg tænker i hvert fald også, at vi kan lave en rundvisning. Men jeg ved godt, hvor casino stedet er. Ja, det ved jeg også. Skal vi starte med at hoppe derover lige og fortælle, hvad sker? Skal vi bare lige hoppe derover? Skal vi bare cutte derhen til? Eller skal det vi lige godt, vi ses. Lige om lidt. Ja, yes, så er vi i hvert fald tilbage, og øen er lige herovre. Og hvis der er nogen, der skal være tvivl, så som har set strandet for, hvor lang tid siden må det er. Og hvis der er nogen, der er i tvivl om, hvor det er, man tager kittet, så er det, så er det her nede. Så er der så også her, tag et kit casino. Og det er sådan lidt gul, så Er der PvP på øen? Nej, det er der ikke. Okay, jeg vil gerne teste inden, eller? Nej, men det er der ikke. Okay, jeg trøster dig. Jeg gider bare ikke miste 6 poletter på grund af det. Jeg er der med at rulle mine diamonds. Der er nemlig en på nede i det her rank. Og vi skal også lige huske noget. Ej, jeg starter med at få. Nå, vi skal lige huske noget. Samme jeg kommer med at få den. Jeg kommer med på Iron. Jeg fik Iron igen. Nå. Men Anne, vi to skal faktisk lige huske at sige noget. Hvad skal vi huske at sige? Er der lag? Nej. Vi skal huske at sige mange tak. Gange tak til Easy Profit. Så vi skal lige hashtag. Ja, ham der, han er virkelig, virkelig en nice dude. Altså, uden ham var samlagt 20 millioner. Mere. Samlagt 10 millioner, tror jeg. Samlagt 10 millioner. Han har givet os så meget. Det er helt sindssygt. Uden ham, der var den her video. Uden ham, den var den her video har ikke lavet her. Nej, så har vi først ranket op måske en uge. Nej, mere. 2 uger. Så altså, det kan betale sig at blive team med ham og sælge nogle ting til ham og sådan noget. Vi har givet ham alle vores ting deroppe. Han fik hele vores chestroom ud. En DC hver P3 ting. Og så fik han været 2,5 stack gaps og alt muligt. Ja, nej, jeg tror kun det var 2 stacks. Og en masse pots, for der var rigtig mange pots. Ja, potion og sådan noget. Der var ikke så mange string. Nej, den brugte vi til at fight de der. Og I kan nok se, hvis I er en normal strandspiller, så vil man nok have, først ventet med at sælge sin salve, eller hvad, ikke? Jo, fordi at så får man jo penge til når ja, joiner. Ja, men vi men tænker sådan lidt her. Det er det første rank. Det koster 20k. Der er et eller andet hernede. Hvad? Der er et eller andet hernede. Vi tænker bare, det koster 20k. Altså, er det så ikke lidt mærkeligt? Lad være at gå hen. Jeg synes, at det bare, det er magt der ikke. Men altså, det koster 20k, som vi kan se her. Ja, og rank up. Ja, og vi kan se, vi har de her penge allerede. Så hvor mange penge har du egentlig? Jeg har 2,1 tusind.
Jeg har 2.550. Okay. Men jeg tænker, skal vi finde en donator? Skal jeg skaffe først en celle? Sim. Og donatorcellen ligger hernede. Ja, det var også lige det, jeg tænkte. Er cellerne blevet lavet om hernede, eller er det bare mig? Ja, det ser sådan ud. Jeg synes, der var ikke glas før. Første cellegang. Der var ikke glas før. Hvor der er kommet emeralder og diamonds hernede? Ja, der er en PP-mine. Jeg har set PP-minen. Skal jeg vise dig den? Den ligger faktisk næsten. Skal vi have en overfald ved siden af den anden, fordi jeg kan købe skal den her. Jeg vil hellere lige op og kigge om på, og se om der er nogen, der er lidt tættere på. Nå, okay, ja, det kan vi godt. Ja. Og ja, I kan se, det er bare meget bombarderet med celler hernede. Altså, du haste, fordi jeg har haste. Ja, det her er også det prestige ting. Er det prestige ting? Ja. Er det kun det? Ja. Fuck, hvor trist. Ja. Hey, der ligger to løver for en anden tættere på. Hvor? Lige her. Det er tættere på. Er det? Okay. Jeg tager den her. Og der er far med min. Ja, lige præcis. At lige. Vi skal se, hvad der er kissen, der er ikke rigtig noget min. Kæt blæksprog. Der er seed til min. Der er ret mange. Kan du lige at mig? Ja, jeg sætter bare lige i min seed. Jeg har lige præcis snakket. AS at friend pinkwolf underscore. Som I kan se, hvis I kigger ud på min side, så har jeg nogle coins. Jeg har 190. Og det har jeg desværre ikke. Rigtigt, der havde jeg 200, men jeg skulle lige ind og tjekke her i menuen, fordi at og der kom jeg ved uheld til at klikke på poison punch, så det er desværre rigtig. Så man så bagefter poppe i sit hoved. Ja, som jeg blev så irriteret over, at jeg bare kastede og så sådan er det. Men det er faktisk fint nok, fordi at det er bare 10. Og jeg har fået med math, og det er super taknemmelig for. Så ikke i næste video, men lige om et par videoer her, måske et par, der vil jeg begynde at vise dem. Det er fordi, vi vil helst gerne bruge mit rank, hvor det er nødvendigt. Men jeg har også fået dem for at bruge dem. Altså, jeg har ikke fået dem for at bruge dem for min skyld. Jeg har dem jo for at vise dem til jer. Men det er jo bare en fordel, at du også kan bruge det for ranken, ikke? Ja, det er jo ja, lige præcis. Men så, det bliver også super fedt. Altså, jeg tager altså et sæt lædergear. Jeg tager bare det her sæt lædergear. Yes, det her, og det er svært. Piratsvær er sgu bedre end kammersvær. Men Ann. Ja, så? Skal vi ikke lige gå over hurtigt tjekke, altså vise mappet rundt? Fordi altså, jeg kender den nogenlunde. Jeg har været lidt på Smurf, og så slutte videoen af. Jo, det tænker jeg egentlig. Skal vi starte for svaret? Fordi, ja, det kan vi godt, for jeg tænker, at det er dumt at lave en hel video til bare rundvisning. Ja, jeg tænker bare, at jeg cutter til jer nede ved spawn i hvert fald. Ja, så er vi i hvert fald i spawn. Så er vi i hvert fald hen i spawn, som I kan se. Ja. Jeg tænker bare, at hvis jeg lige trykker F1, så kan I pause, hvis I vil se historien. Skal vi da ikke læse noget højt for dem? Skal vi læse højt? Okay, vi læser højt. Okay. Du læser højt. Okay. Eller hvem for mange år siden blev jeres fantastiske hjemvend ramt af en storm. Imens altså alt så var værst ud, skete der et mirakel. Jeg skabte tegn med, fandt øen og kaldte den for Arteria eller sådan noget. Jeg kan ikke finde ud af at udtale det. Alle som var ombord på skibet svømmede imod øen, og de startede et nyt liv. De skulle selv skaffe mad og andre ting. Alt var godt, men så skete det alle de strandede opdagede, at der øer var flere øer, og for at kunne komme videre, måtte de lave skibe. Skibene lavede de ud af tingene på øen. Nu er det din tur til at komme videre. Pøj. Yes, det var min super fede. Jeg tænker ikke, at jeg gjorde lidt reglerne højt, men det... Nej, reglerne nej. Dem kan I bare lige hurtigt... Ja, det jeg har. Okay. Ja, det har jeg også. Iron, det er selvfølgelig math. Og bygger mappet, han har lavet ret meget altså mappet han ikke bygget 100%, men altså som I kan han har lavet om. Det har han lavet om og alt sådan noget. Han har en YouTube-kanal, hvor han har vist det hele frem på i hvert fald. Ja, I kan tjekke ham ud. Han har lavet 8.000 subs. Det er lidt mere end os, men ja. Ja. Smid det ud. Okay, hjælp han John i rummet, okay, så der kom det ikke kørt. Ja, vi bliver lige hurtigt. Jeg tror, det er det piratskibet, eller hvad? Au! Sorry. Jeg troede ikke, det var PP'er ud. Men ja, det er piratskibet. Okay. Det ligner det jo op i... Ja, jeg tror, det er det samme, de har brugt i alle ranges. Ja, jeg tror, de valgte en nem løsning.
Ja, det er jo også fint nok, altså. Ja, ja. Det er jo bare et piratskib. Det kunne være fedt, hvis det måske var større i nogle af rangene, men altså... Bare lige bygget nogle blocks på. Men her er mine i hvert fald, og donaten min er i den der hule. Og så kan I se, skal vi lige vise, at vi mente med, at der bare er celler stablet op i anden nok det. Nå, ja, ja, ja. Det er fordi, at hvis vi har brugt den her bro herude... Der kan I se... Kan I se. Altså, jeg kan ikke engang se slutningen af cellegang. Der er tre cellegange, og der er oppe og nede. Det vil sige, der er 6 cellegange, og de fortsætter altså bare langt ned. Der er cirka 50 på hver. Der er cirka 50 på hver side, tror jeg. Ja, og der er hvis også ikke mere. Spawn. BM, ja. Det, hvordan kommer man ind til BM efter det nye her? Jeg mener, det er op igennem det hul der heroppe. Jeg har set en anden video. Nej, men der er også noget her. Der er også et hul her. Man kan også komme her, kan man i hvert fald også. Jeg ved ikke helt... Ja. Jeg har ikke BM nu. Ja, okay. Er det normale steder-agtigt, bare lidt omvendt? Ja. Okay, 10 brød giver 3.000, så det er nok det, vi skal... Ja, jeg tænker, det er det, vi går for i hvert fald. Er der PP hernede? Ja, det er der. Så vi skal passe på i hvert fald. Kan du boost? Jeg tænker, at... Nej. Hvor er det safe? Ja, jeg tror ikke, jeg gider på boosteren, eller skal jeg? Kom, boost. Nej. Okay. Nå, 2 sekunder, jeg er tilbage lige om lidt. Ja, samme her. Her er træfferen, som I kan se. Og yes, pengene kan vi give. Ja, min, det var min. Ja, og kan sige, det var en fejl der, så hvis man kan forbande for det, så må jeg undskylde det, og jeg ved det faktisk ikke. Jeg prøvede bare at hjælpe penge ind i hvert fald, så ja, det kan jeg se. Ja, altså, og vi er et team, så det er jo ikke fordi han til stedet udnytter det for at dræbe mig jo. Nej, altså. Præcis. Og jeg tror, det er herude PP-minen er. Ja, det er PP-minen, jeg har ved. Yes, og her er PP-minen i hvert fald. Den er taget. Yes, den er taget i hvert fald. Og jeg ved ikke, er der meget mere ranket? Det ved jeg ikke rigtigt. Jeg savner IV. Jeg savner allerede med IV. Ja. Nej, der er jo shoppen måske, for den er jo blevet lavet om. Ja, altså, den kan vi lige kigge på. Og så tænker jeg i hvert fald ikke, der er så meget mere. Det her, det er melonfarm, det kan høstes det her, de her melonbomber. Ja, det kan jeg lige vise. Ja, jeg kunne ikke vise det is. Nej, I så lige på min rig i hvert fald. Her er shoppen. Okay, donate shop. Det der har jeg ikke set. Det er normal shop. Ja, det er ret smart. Det giver så meget fed effekt, så det ikke fylder lige så meget, som det gjorde før. Ja, der kunne man booke noget, men jeg tænker, jeg skal lige hoppe tilbage til siden, og så få afsluttet videoen. Ja, lad os gøre det. Okay. Så er vi tilbage. Og vi vil sige mange gange tak for at I så med den her video. Husk at smide like, subscribe til kanalen, og så smid lige en fed kommentar, hvis du vil have muligheden for at blive dansk kommentar i næste video. Og så vil jeg sige tak for 1300 subs, som jeg ramte på min stream i nogle dage siden. Ja, jeg vil sige tak for 1050 cirka. Yes, så ja. Jeg tænker bare, vi ses i næste video, og vi får lidt lavet penge farm off game. Så ja. Hej. Vi ses. Hej.